Nej, det er ikke Bell Bosser, men det ligner, ja. Og det er fordi, det har den der roblade der. Og normalt så vil man jo ikke købe det æble, når det ser ud. En rigtig god idé, når man skal lave varme retter med æbler, altså kompot eller æblegrød, sådan nogle ting, det er at blande sorterne. Fordi det er ligesom, når man laver rødvin, så tager man altid 80% af en Merlot-drue, og så putter man 20% af nogle andre druer, som man også putter i flasken, for at få et større kompleksitet i smagen. Og det er faktisk lige sådan med æbler. Det giver utrolig meget, hvis man laver æblekager eller grød, at man blander sorterne lidt. Så hvis du har et par æbler ude i haven, der er faldet ned, og så du køber en pose æbler i grønthandleren, hvis du så blander sorterne, så får du virkelig meget knald på smagen i forhold til, hvis du kun bruger en sort. Så det er også et rigtig godt råd. Bland sorterne. Og få nogle flere æbler ud i butikkerne, så de sjove ud kan. Det er sådan lidt barndommens have. Ja, det har jeg lige været inde hos nabo. Det er okay. Det er ikke det, men så er det næste, det er det her. Vores æbledyrker snakkede om, at man kan få noget af æble til kompleksitet og smag og dybde med. I stedet for det her, som vi nok tit er vant til æblemos, er sådan noget lækkert, blødt, lidt intensivt noget. Den har meget lille store. De to sorter her, de er fra min forældres have. Og de har et par træer, som de godt kunne tænke sig at få bestemt. Jamen altid, og det er simpelthen Blenheim. Er det nogle mærkelige æbler, du har? Ja, faktisk ikke helt almindelige. No. Men altså, det er jo også en have af ældre dato, så... Ja, det er det. Ja. Det er det. Så får I lige sådan et par skefulde af det her. Ja, kan jeg rykke. Anneke, der er en... Og de voksne må selv tage.